fantastisk festival. I Gammelhavn i Åbenrå blev der weekenden den 13., 14., 15. september afholdt Skaldyrsfestival med havnerelaterede aktiviteter som vandski, kajak, søredning og besøg på hjemmeværnsskibet i havnen. Og der var kø ved indgangen til herlighederne denne sene eftermiddagstime. Turistforeningen for Åbenrå og Grænselandet og Shop City Åbenrå har udtænkt konceptet. Vi var på pletten for at fornemme stemningen blandt de implicerede forretninger, foreninger og ikke mindst publikum. Okay, kommer I her fra Åbenrå? Ja, det gør vi. Og så har I ventet spændt på den her festival, ikke? Ja. Hvad så? Hvorfor sidder I heroppe? Stemningen er godt musik og godt mad. Hvad synes jeg med den her opbygning her? Genialt, ja. Fed måde at gøre det på. Man kan lige tage sig en morfar, hvis man bliver træt ind imellem. Det er præcis det, man kan. Uden at blive våd. Ja. Og så skal I høre noget musik nu lige om lidt. Hvem er det, der kommer og spiller? The Best from Åbenrå. Det er dejligt blues. Dem, der lige har været, har også været gode. Hvad spillede de? De spillede Johnny Madsen. Ja, Johnny Madsen. Var det Johnny Madsen? God fornøjelse. Tak skal du have. Og lige måde. Festivalen var en afløser for blandt andet tidligere tiders makralfest, Kongelig Klassik og blev støttet af Åbenrå Kommunes eventpulje. Her var lidt for enhver smag og interesse i bredeste betydning en enorm mulighed for en sejltur med skonnert for fulde sejl. Og hvor lang tid tager turen så? Vi siger, det har været en fantastisk festival. Hvor mange meter har I lejet ind her? 6. 6 meter. Hvad laver du her? Bread and butter pudding. Gammel skotsk dessert. Og hvad er det for en maskine, der står her bagved dig? En bagovn. Det var en gammel militærbagovn fra Polen, der vi har importeret ind til Danmark. Ja. Og der laver vi brød i. Så det er det, vi laver. Ja. På scenen var der forskellige optrædende, og lørdag eftermiddag aften var det lokale band Byens Hotel med Kim Larsens sange. Tag mig med til mit grønne land, der hvor man kan drømme. Og tag mig ud i verdens land, der hvor man kan larme. Du vil du, tag mig med til Joanna. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Hvis det er det.